Hvorfor går du så langsomt? Er det for nogle mærkelige hunde, der står dernede? Kommer de ned imod os nu? Hvad? Skal vi gå ned til dem? Nu løber de del med. Hvad? Prøv lige at se. Er du lidt bange så? Er du lidt bange for dem? De gør ikke noget, skat. Kom nu. Kom nu. Du behøver ikke gå ind bag mor. Se, de er lige her. De står lige her og venter alle sammen. Prøv at se.